Det er faktisk noget meget fancy musik, det her. Halløj og velkommen til. Der er simpelthen kommet en ny sæson i Fall Guys, og derfor så har jeg købt det outfit. Det var i shoppen, og jeg kunne ikke lade være. Det var lidt små dyrt. Det kostede vist 11.000 hver af de der. Det er 22.000 af de der mønter, der jeg købte sådan den der pakke for $10. Bare lige sådan havde råd, for jeg tænkte, jeg skulle da have et nyt outfit. Og så går man grøn, fordi jeg er Fiona fra Shrek, åbenbart. Yes, jeg har ikke noget webcam på, når jeg spiller det her. Fordi jeg sidder med en controller, så er det bare lidt træls at sidde med webcam på. Det er nemmere uden, så det er så væk. Det må I nøjes med, når der er Fortnite. Et nyt battle pass her. Jeg har lige kigget det kort igennem, og jeg kan se, man får flere kroner, end man plejer. Man får allerede en i level 3. Og så får man nogle... de her, det er nyt. Det er sådan noget, man kan have. Jeg ved ikke, hvornår de viser dem, om det er, man vinder, eller hvad det er, men de er der. Og så kan man få en titel. Man kan ikke lave en selv, men man kan så købe nogle i shop og, sådan, og få nogle i de der battle pass her. Så det hedder det ikke, det hedder det Fortnite. Men altså, igen kroner og noget lyserødt der, eller lidt af det. Og så får man ork og kroner og noget ild og flere kroner. Man får 2 kroner her. Night to remember. Noget andet. En emote. Ja. En blå farve til ansigtet. Og noget andet farve. Og så får man 3 kroner. Og får man sådan en jester, en nar hed den. Og nogle af de der, og farver, og mønstre, og 3 kroner simpelthen, og noget andet farve, og Elder Dwarf. Okay, en dværg simpelthen. Og 5 kroner, hold op. Og man bukker, ja, og så er man rød i hovedet, og man får flere, og den er sej. Den kan jeg godt lide. Den vil jeg gerne have. Og så er der en eller anden igen her, den kan man jo så ikke se. Magician. Så Hoxalot, den kan jeg godt lide. Den vil jeg nok gerne have. Så skal du så game til gengæld. Når er det? Det ved jeg ikke. Nu må vi se. Wait, man kan se sådan en teammates falde nu. Yeah. Ej, det er cute. Det er cutesy pie. Ja. Okay, må jeg fortælle dig, hvad jeg synes, der er skuffende? Ja, det må du godt. Du selv lige finde. Det må du godt. Jeg synes, det er super skuffende, at ja, der kommer nye baner, men der er kun like 2. Det er ikke mange. Og jo, hvis vi vil spille... Der er 2 andre baner også, men så skal vi spille ikke Gauntlet Only. Ja. For det er, at vi kommer i rotation på dem. Nå. Så det kommer... Og det er ikke sådan, at der... Det, altså, ej, det er virkelig sjældent, du kommer ind i de 2 baner der. Ja, okay. Jeg har kun prøvet den ene, og jeg spiller altså 2 timer i dag. De nye baner er i samme rotation som de gamle maps. Så du kommer bare til at spille alle de gamle maps. Sådan 90% af tiden. Ah, det er jo ikke fedt. Okay. Det er jo ikke fedt. Altså, en af grundene til... Jeg ved ikke, hvem der har taget den beslutning. De skulle have taget et eller andet map ud. De skulle have taget, okay, hvad er respons på det, et eller andet... Perfect match skal væk. Den lort. Perfect match. Den der med hvor man skal huske. Den er kedelig. Ja. Nå, ja, den der med forhold. Ja. Den har jeg heller ikke spillet i dag, forresten. Det kan godt være, den er væk. Maybe. Jeg kom sådan en ny pack, så jeg købte den, men så virker den ikke. Det er sådan, det jeg ser nu. What? Ny ja, pack, den, du har købt? Ja, en eller anden DLC. Der er sådan en, hvor man kan være en troldmand og sådan noget, og en drage og noget, men den gider ikke installere. Jeg ved ikke, hvorfor. Er det den, der har fået sådan en thumbs down i reviews? Det kan godt være, for når den ikke gider installere, så giver det god mening. Hey. Det anede jeg ikke. Det kunne jeg godt fortælle dig. Jeg ikke lige regnet med, at du skulle til at hoppe derud. Ej, hvor røg jeg langt bagud? Wait, what? Du var da... Jeg ryger meget længere ud tilbage end oprindelig checkpoint. What? Og jeg qualifier mig ikke, på grund af det. Og hvor sygt. Ja, det giver ikke nogen mening. Der blev du snydt. Ja. Det var kæmpe scammed, mand. Simpelthen. Det er faktisk en rigtig god idé, du har det der pigetøj på der, ikke? Ja. Fordi hvis man så får senere, hvis du er inde og kigger Battle Pass, ikke? Man har mulighed for at blive Shrek. Så kan man blive Shrek og Fiona. Jamen, jeg er nemlig Fiona, det er det. Men når det er orken der, er det da rigtigt? Jeg har tænkt mig at lave en video, når jeg er for unlocket det. Unlocker Shrek i hvad hedder det? Fall Guys! En ting, jeg rigtig godt kan lide dog, det er, at man får så mange kroner nu i der Battle Pass frem for før. Ja. Så og sådan folk, der ikke kan finde ud af det, de stadig godt kan få nogle af de der outfits, hvis de gerne vil have dem. Ej, hvor du fin! Mange tak! Jeg har lige fået en ny kjole. Ja, det er flot. Ja. Fiona. Det kan jeg så godt lide, men den falder ned sammen. Det
Det er hyggeligt. Ja, det ser lidt. Nå, det gjorde man ikke før. Nej, det gjorde man nemlig ikke. Nej. Har de fikset den her? Det har de. Peace. Man kan ikke se, hvorfor en der er den rigtige med. Nej. Hvorfor er der ingen af de her døre, der virker? Det er faktisk lidt uheldigt, ja. Har den der. Det er virkelig længe siden, jeg har spillet det. De to yderste. What? Ja, man kan ikke se. Har de fikset det? Ja, det er det. Du kan ikke se på dem mere. No! Jeg troede det. Det lignede ellers. Ja. Nu er jeg bare helt vildt bagud. Jeg kunne have været helt vildt forud. Ja, der er de alle sammen med samme størrelse herfra. Ej, jeg slog en saldo. Okay, jeg er ikke så langt bagud. Jeg kan se Fiona løbe op foran nu. Yes. Hvorfor har ham, der har dragen, hvorfor har jeg ikke fået det? Ej, det er der, jeg blev skammet. Hvad? Er det Battle Pass eller hvad? Nej, men det er sådan, der kom sådan en ny pack, man kan købe, og man får 3 outfits, men den virker ikke. Okay. Jeg købte den, men jeg har ikke fået den. Det er sådan et trip. Jeg har gerne været en troldmand. Og denne gang hopper vi ikke ud i midten, Værsinger. Nej. Jeg tror, det der skete, det var, at jeg løb op på kanten, og så er den aldrig registreret, at jeg, jeg løb op på kanten på den der deroppe. Ja, det kan godt være det, når man det gør. Jeg når ikke den her. Jo, okay, det gør jeg. Har du heller ikke musik her, Bedona? Nej. Det virker til så trist, så. Du har skruet ned på musikken, Bedona, så. Jamen, det gør jeg altid i spil fra starten. Undtagen faktisk det der Castle Flipper, der Fall Guys er det på. Fall Guys er faktisk et rigtig godt spil, ikke at gøre det med. Ja, det er sådan noget godt musik. Men problemet er bare, at så cutter musikken, når jeg cutter i klippene hele tiden. Nå. Åh, nej, den vender den forkerte vej, den der. I er fanget. Nej, vi er stadig... Nå, vi går med den anden, vi er stadig... Bedona, hun er stukket det hele af. Hallo. Hun er i mål. Nå, jeg glemmer. Det er fordi, du har en rundt i 100. Hallo, bare fordi din er en klemmes. Jeg vipper den. Sådan. Jeg tror bare, jeg er Bedona, fordi jeg har kjole på. Nej. Ui, jo, lige ved galt det der. Ej, der er faktisk en anden en, der ligner mig. Ja, her. Han er bare mere blå. Nå, og det kan man altså. Skyld nu ind. Ja, der er kun 29, der kvalificerer. Åh, nej. Øj, du er klog. Det var lige ved galt. Nu kommer jeg med melone, der kommer med banan. Nu kommer en ny banan. Åh, man. Ja, det går sådan. Så langsomt. Ja, det gør det. Ja, det er nok det værste ved den her. Ej, jeg blev væltet. Og kun 17, der kvalificerer, så vil jeg bare lige sige. Ja. Det er en gruppe på 6 herover, der klarer sig rigtig godt. Nej, jeg fik en banan i hovedet der. Så skub dem om kul. Jeg fik en banan i hovedet. Min gruppe på 5. Nej, jeg fik et job i hovedet også nu. Jeg får det hele i hovedet. Jeg håber ham, der står der. Nej, jeg blev ramt igen. Det burde gøre sig, så man ikke bliver ramt så meget i midten. Ja. Nå, jeg er måske alligevel. Nej, jeg var den lige akkurat ikke. Jeg var den sidste. Det går langsommere. Det er nyt. Ja, det er nyt, og det er mega træls. Nej. Jamen tak for... Når man skal bare i mål. Okay. Det er så irriterende, fordi det er bare... Sådan, det er værre end Seasaw, det her. Nej. Hvis man synes, Seasaw var slem, så... Ja. Ja, for man lander jo bare på hinanden her. Nej. Man kan rykke på dem også. Wait. Okay, hvordan? Wow! Hvordan? Jeg er hurtig! Jeg har aldrig været så hurtig! Jeg kan ikke komme herop, hvordan? Nå, man kan selvfølgelig... Nå ja, man kan også nærmere rette. Bedona, se på mig. Jamen, jeg kigger på dig. Ja, vi skal lige have den her over, drenge. Eller piger. Det er godt, du lige laver banen for resten. Det er rigtig lækkert. Jeg bliver nødt til at trække den væk igen, fordi ellers kan jeg ikke komme ind. Jeg struggler gevaldigt. Ej, det er kodisk, det her. Nej! Vi skal have den... Folkens, vi skal have den der. Den der! Vi skal hente den der. Vi skal hente den der. Det er dumt, det. Den der. Nej, det er dumt, det her. Der lander på hinanden. Nej, oha. Nej! Du skal ikke komme ovenpå ham, mand. Ja. Jeg kunne klare den der. Ja. Ja, mål. Okay, det... Hvordan er han i mål før mig? fordi du failede. Sådan. Nice. Sådan. Jeg kommer ind på den sidste. Nice. Oh my thank god, man. Okay, det er ikke lige det bedste game mode, kan jeg også se. Nej, kønne. Hvad? Vi er gode, man er bare. Kønne, jeg har ikke fået noget win her i... Det har jeg heller ikke. Uff. Så... Au! Der fik vi... Ja. Kønne. Ja, undskyld. Det var din skyld. Det var min Hvorfor skyld. Hvorfor kan man løbe, mens man ligger ned?
Det er bok. Nå. Okay. Oh. Jeg synes, de skal beholde den bok. Åh nej. Jamen, det er et visual bok for dig. Ja, men det så også bare sjovt. Han når den ikke. Han nåede den. Den var meget højere end vand, hvis jeg nogensinde har prøvet at nå den. Jeg havde ikke regnet med, at han nåede den. Men han tror altså også, han snød. Det ligner, han havde ekstra movement speed. Jeg var langt fra. Det var ikke lige min finale, det der. Hvad er det, jeg har bag på hovedet? Er det, når det er et slør? Et gifteslør? Hvad fanden laver jeg har vel noget gift. Med Shrek. Ja. Jeg er forrest, mand. De forrest. Hold fast i en, der er ved at hoppe ud over kanten. Så... Nej, det er så toxic. Okay, jeg er lige bag jer. Jeg gjorde det. Han kommer over alligevel. Dang it. Trist. Ja. Ej. Den er ny. Så farlig ud. Ja, det ser lidt voldsomt ud. Og knive og pigge og alt muligt. Yep, den er ny, og det er anden gang, jeg kommer til at spille den her, og den er super træls på et af stykkerne, fordi at det, ja, man bokker ind i folk, og så bliver skubbet på de dummeste tidspunkter, og ja. Bare løb. Basically, det er mit bedste bud. Løb, lad mig stoppe. Okay. Prøv at time det en lille smule, hvis I kan. Altså, du sagde lige bare løb. Løb! Okay. Hvad er det? What? Nej! Okay, so far, so good. Så er det med det lille pigge, bare løb på den, bare løb på den. Ja, jeg kan også se, det... nej. Nej! Nej. Hvordan sådan skal man det her? Der er det... Sådan der. Ej, nu får jeg lige møffer. Sådan der. Den er ikke sjov, den her. Nej. Nej! Goddammit. Hvorfor ruller jeg rundt ned i det her slim her? Har den. Nej! Øj, hvad er det her for noget? Det må irritere... Nej, oh my god, jeg glemte rulleren. Jeg glemte, hvor jeg ruller. Det minder om Tivoli. Hvad for noget? Nej! What? Jo, måske... Nej! Du nåede det, ui! Som den ellers vidste. Hørt. Og der er også nyt musik her. Nej. Skal jeg så huske at sætte det til? Ja, det er så faktisk meget god musik, det her. Nej. Nej. Dommer, hvorfor for? Bare have æg. Hvorfor har vi så få æg? Jamen, fordi de har bedre penge end mig her med. Jeg mister den igen. Nej. Nej. Ej, de kan ikke bare få dem alle sammen. Hallo. Jeg kaster bare æg op for gul her nu. Hvorfor er det, jeg ikke kan få æggene fra dem her? Vi burde altså gå efter blå i stedet for. Ja, jeg vil bare lige gerne have et gul æg med. Det kan ikke være lige meget kønne. Jo, okay så. Jeg kommer over til blå. Vi kan komme op af de der huller igen. Ja, præcis. Jeg sidder bare fast dernede. Jeg tror ærligt talt, jeg er til mest nytte, hvis jeg går rundt op på banen. Jeg tager dem, som folk har tabt. Den eneste, der prøver at stjæle... Hvad laver alle andre? Vi prøver at beholde nogle æg i vores. Jamen, I behøver ikke stjæle æggene. I skal bare have dem ud af kurven. Det er at prøve. Det er problemet. Man skal bare hoppe op på den her kant, og så hoppe, og så kaste ud. Jeg kan virkelig komme op af det hul her, når jeg har sådan noget. Jeg rammer altid i det. Jeg har aldrig problemer med det. Det har jeg hver eneste gang. Ej, vi havde 0 point. Det er nyt. Ja, det er en af de. Er det ikke bare det samme som en avanceret udgave af den anden en? Jo. Og så skal man ned. Nice. Nå, man skal bare... Jeg kan godt lide musikken på den her. Hvilken farve ansigt har du? Jeg har grønt ansigt, så det passer rigtig godt til min røde outfit. Hey, han har en guldæg! Efter ham! Hvordan får man... Så man kan bare stå sådan og blokere... Blå er guldæg, mand! Det har vi... Okay, er der kun ét guldæg? Nej. Det er 2 guldæg. Okay, jeg tror... Ja, det her guldæg... godt! Ja, du har den rød. Ja, godt nok! Så løb! Nej! Så kommer den lige der. Ja, så har vi du den. Vi taber så hårdt, for de blå stjæler for os. Ja, vi får et guldæg der måske. Nej, den får... Guld... Nej. Jeg har et guldæg. Nej! Hvordan når de mig der, dommer? Nice. Jeg hjælper dig. Sådan. Der er lige en kylling i vejen. Ej, det... En af vores. Ligner en af vores. Nej, vi giver den... Hvor er det til gul? Oh my god, vi har 2-3 ægte... Hvorfor taber vi altid på dem? Det er ikke min skyld. Og jeg plejer aldrig at tabe på dem, men der taber jeg på dem, mand. Ej, jeg er ked af at sige det. Jamen, jeg tror, det er din skyld. Jamen, det går godt, at det.
Hvis vi får et egg-game, egg-team-game, så taber vi. Nej. Ingen grund. Jeg ved ikke, hvorfor. Det, okay. Ja, jeg har 100% win-rate i team-games, men det er også, fordi vi mobber gul hver eneste gang. Jamen, det er også det nytter ikke noget. Mit hold bliver mobbet hver eneste gang, af en eller anden grund. Ja. De ser kønne på holdet, og så mobber de ham. Jamen, de kan rende rundt. Prøv at se, har kjole på det hele. Jamen, det er ikke så voldeligt, som den ser ud til. Ej, det er nogle... Alle de der pigge, de er meget bløde. Ja, de kilder kun lidt. Ja, det er det. Okay, det er ikke den oplevelse, jeg har. Ej, hvad? Jeg kan ikke løbe igennem der. Okay, mit spil er først lækkeligt nu. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Okay, Saki, har du det også af mig? Jeg tager midten. Nej! Nej, stop! Saki, stop det der. Ja, stop med det også. Stop det der, jeg løber perfekte slalom her. Jeg kan se det dig, Saki, med din tykke booty, mand. Ho, ho. Kan der booty boy ude i byen? Jeg har faktisk ikke fået det her tykke booty skin her. Åh, nej. Sådan der, okay. Okay, og så gør vi sådan her. Det er sjovt fandme noget, det jeg havde grædt. Nej, what? Der er en, der møffede mig. Wait, er det Saki på første plads? Nej. Jeg bliver møffet. Ja, du kan bare sige det alene derom. Ah! Ja, det har jeg ikke prøvet før, til gengæld. Nej! Ej, jeg hader det her spil. Er det dig, der er en bokser? Hvordan? Ja, det er det. Zagur. I see you, Zagur. Wait, hvad vej er det, ting bevæger sig? Jeg bliver så rundtosset og søsyg af det her. Søsyg? Se. Ja. Nej. Jeg gider ikke snakke om det. Jeg gider ikke. Er du allerede faldet ud? Det er du den eneste. Jeg kunne ikke vide, hvad vej det var, den bevæger. Du var den første, Saki. Du var den første. Kom her, Fiona. Kom her. Hallo? Nej. Man skal spørge, inden man tager en kvinde på ballerne. Hvad laver du, Fiona? Jeg skulle lige... Det skulle lige være lidt episk. Ørning i stedet for. Nej. De er meget sjældne, har jeg hørt. Jeg vil ikke finde mig i det. Nej. Det kan godt være, at jeg dufter dejligt alt det der, men jeg vil ikke finde mig i det. Jeg blev bare mega bøffet, så du det? Hvordan er det, Værsinger? Hvordan er følelse? Så er det fint, Bidona. Jeg er ganske glemmer. Hop lige over der, hop over der! Kæmpe! Det er i mål! Det var en mål, Bidona! Det var små hacks, det der, synes jeg. Jeg er bagerst. Vent, var det ikke dig, jeg kiggede på, Bidona? Nå, ups, det var forkert, jeg kiggede på så. Nå. Jeg troede, du var i mål der. Jeg blev en nummer 1. Jeg synes heller ikke rigtigt, din reaktion, når de passede. Og han... Du løber lige forbi en med en hale på, kønne for. Hvor det? Nå, der! Jamen, jeg kan ikke. Det er fordi, det er... Hvorfor du ligner Fiona? Det er fordi, du er så grøn, faktisk. Det er det. For mig nu. Ja, det er det. Det er jo kalkuleret, det hele. Hallo, hvorfor får jeg ikke den hale? Dommer! Du skal trykke tab, så du kan se deres navn, ikke? Så du kan se sådan en wallhack. Jamen, jeg bruger controller. Okay. Så L2. Ah, okay. Det er faktisk smart. Så I skal ikke kigge mig, jeg har ikke nogen hæl. I skal ikke gå derinde og kramme folk. Åh nej, 4 sekunder. Åh nej. Ja, det er ja. Tabt. Oh my god.